Er der nogen, der har forestillet sig andet? Ja, det tror jeg rent faktisk. Jeg tror, der er mange vælgere, der ikke er helt klar over, hvordan den dynamikken er det der. Og det han jo bare siger, det er, husk nu lige, I har et parlamentarisk grundlag, der hedder Enhedslisten. Det må I klare denne gang, så kan vi høre, at vi kan snakke om det fremadrettet. Nå, vi skal videre, fordi det er også andre ting den her uge. Ja, der sker og, lidt, ja. Og vi har jo snakket om, at SF har ikke fået så meget igennem regeringsgrundlaget. Vi kan snakke med Ole om det senere. Der er sket noget. De har nogle mærkesager med. Nu kunne man pludselig mærke, at den nye skatteminister, Thor Møger Pedersen, han havde et forslag om, at nu skulle de multinationale have test. Så her kunne man virkelig mærke, at SF var kommet i regering. Prøv lige at høre, hvad han sagde. Ja. Der er nogle store virksomheder, som gør meget for at undgå at betale skat. Men er det ulovligt, det de gør? Noget er simpelthen snyd. Andet skyldes, at vores regler ikke er stramme nok. Mogensen, snyd? De multinationale snyder. Hvor klogt er det af en skatteminister at sidde og sige, at multinationale selskaber snyder? Altså, det er jo en, så skal man jo have nogle helt andre ting i gang, end den hjemmeside, han har tænkt sig at oprette, som skal være sådan en slags gabestok. Men her må jeg så sige, der er faktisk, altså det her det er svært at forsvare, fordi det er useriøst. Altså, der er jo ikke nogen, prøv at høre, multinationale virksomheder, hvis der er nogen, der har råd til at betale for revisorer og er børsnoteret, de er jo alle sammen børsnoteret, og under Sarbanes-Oxley-regler, der kører over på New York. Jo, men er det her er vel tegn på, reguleret. At nu har vi snakket så meget om, at Margrethe Vestager overholder det blot, det hele sådan noget. Det her, er det måske ikke regeringens sande ansigt? Altså, at nu skal hækle... Nej, jeg håber ikke for regeringen. Det her er useriøst. Du må selvfølgelig ikke... Du kan godt diskutere, betaler de nok i skat. Det er en anden diskussion. Den er ok. Men, og du kan også godt diskutere, om de udnytter lovgivningen til at gå udenom Danmark som skatteland, men at sige, at de snyder. Det er jo en helt anden diskussion. Det er om de kriminelle, altså om de skal i retten med de her ting. Og der skal man bruge andre instrumenter end hjemmeside, der skal det er man, der skal man nok være, jamen der skal ordvalget er, jeg har også set, Johanne har været ude og juble over, de mener, den enhedsliste sag, nu skal vi efter de multinationale. Det her ender jo med, at de overhovedet ikke får dem til at betale mere, medmindre det ændrer lovgivningen, skattelovgivningen simpelthen. Det er det, vi snakker om. Og så rejser de i øvrigt, og så er der ikke nogen beskæftigelse, så er der ingen penge i statskassen. Det er ikke en nem sag, Mika. Jeg synes, vi giver Thor. Ørerne. Det er en æresag at få ørerne, Thor Møger. Værsgo, Thor. Du blev minister i en tidlig alder. Nu får du også ørerne. Han ser helt voksen ud, jo. Helt voksen og en voksen mand. Nå, Peter Mogensen. Så vi talte om i starten. Det her er jo et rigtigt SF-program. Ja.